Klar. Ja. Første gang der var du også 1 meter foran. Ja. Og i anden gang der ramte du nok lige helt lige foran. Ja. Ikke træk så hårdt om. Klar. Sådan. Det er fordi, jeg har problemer med, at mit øje skifter fokus. Nå, okay. Så skifter den over til det højre der. Ja, du har begge øjne åbne, ikke? Jo, det har jeg ellers normalt, Ja. men hvad det hedder... Samtidig så skifter øjet fokus. Nå, Så ser jeg siden af løbet i stedet for. Ja, det er fandme. Så indimellem så lukker jeg øjet. Ja. Klar. Jeg lukker øjet der. Ja, men så er det jo det, der skal til. Det er galt, hvis den hopper over på den anden. Det er nemlig det. Så er man fandme et problem. Vi får en problem. Ja. Klar.